Velkommen tilbage til TempraCraft. Hvad så? Anne, vi faktisk er. Og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til Minecraft. Det er ved at være noget tid, siden jeg har lavet nogle videoer for Minecraft. For server generelt. Og det er været, fordi jeg har været tidspresset på at få serveren færdig i tid. Min åbningsdato var jo den 13. maj. Men jeg har været en smule bagefter, så jeg har arbejdet på højtryk for at få den færdig her. Jeg vil begynde min regelmæssige optagelse af videoer til min kanal igen fra nu af. Det involverer let's plays, så vil som anmeldelsesvideoer osv. Så jeg forventer, at der kommer mere på min kanal løbet af ugen. Denne video, den handler tværtimod om min egen Minecraft-server, som lige åbnede i dag. Og denne video, der vil jeg forklare, hvordan serveren spiller, hvad den handler om og hvad I kan. Såvel som hvad vi har været igennem på at få den sat op, som den er nu. Serveren den har været under et... Ej, jeg fik et achievement. Serveren har været under en lang development schedule på hvordan den er blevet sat op. Det har taget 4 måneder at sætte serveren op, som den er nu. Og det har været for lang tid, da der har været rigtig, rigtig lang tid, hvor den bare har stået, uden at vi har gjort ret meget ved den. Til fordel for, eller forskel for tidligere server, der har jeg brugt rigtig, rigtig lang tid på at planlægge og designe serveren denne gang her. Og ikke så lang tid på rent faktisk at lave den. Opbygningen er sket af mig. Jeg har bygget hver eneste blok, sådan hypotetisk set, da jeg dog har brugt World Edit til noget af det. Så har jeg hypotetisk set selv placeret hvert eneste blok, og jeg har ikke rigtig haft noget hjælp, når det kommer til det. Nice. Jeg har selv scriptet alt, hvad der er til serveren, og jeg har selv sat den op, som det er. Og som I kan se, så har jeg ikke ændret det her ud til dansk osv. Med shoppen, og det kommer. Jeg er stadigvæk i gang, men serveren er åben, og I kan join den med IP'en spil.anvifox.dk. Gå ned i descriptionen af videoen for at finde IP'en til serveren. Jeg fik et achievement mere. Serveren indbyder et custom achievement system, som I nok har opdaget, og indbyder et custom leveling system, som jeg har brugt lang tid på at finpudse. Der er 7 ranks, A, B, C og D, som I nok kender dem fra, hvor D er det rank, I starter af, så kommer C og B og A, og derefter kommer Nix, Intago og Chapel. Elite, som jo er vores gamle rank helt tilbage fra Clouds tid, er jo blevet omdøbt til Intago i stedet for, men jo i bund og grund er det samme, bare med dit navn. Vi har vores eget enchantment system, vi har vores eget custom leveling system, som sagt. Og det I bruger ved at skulle skrådstræk MCP her, hvor I kan se, at jeg lige nu er totalt MCP level 1, fordi jeg har minet nogle blocks og er kommet level 1 af den årsag. I kan stige rank i minearbejde, skovhugger, graver og kamp, som I får, for eksempel minearbejde får I for mine, skovhugger får I for min træ, graver får I for min jord og sand, og kamp får I for at dræbe de andre spillere. Jeres total MCP level, som der står dernede, total level, det afgør hvad I kan på ret langt hen ad vejen, hvis jeg nu lige miner lidt træ herover for at vise det på en lidt bedre status. Prøv lige her, miner lige 2 stykker træ, se nu får jeg level i skovhugger, nice, så kan jeg lige prøve at, det kan ikke enchante, nej det er rigtigt, så laver jeg lige en pickaxe for at vise jer hvordan mit enchant system virker. Jeg spiller lige nu på min ikke-ejer-account, det er min smurf. Som I kan se her, så når jeg højreklikker på enchantment tables og så videre, så vil den bo op med en menu, der forklarer jer, hvad I kan enchant det til, og hvad for et MCP-level det kræver. Det er den eneste måde, at enchant på serveren på. Og der er selvfølgelig diverse måder at skaffe MCP-level på ved at mine, grave eller hug 3 eller noget. Og når jeg så kommer i de appropriate level, så vil det også kræve nogle items for at få lov til at enchante de forskellige ting. Vi har vores eget casino-system herover, fully functional gamblers lounge kalder vi den, hvor at vi forsøger at køre rigtig meget serveren uden Minecraft. Det eneste, I kan købe via Minecraft på serveren, det er plus, og det kommer jeg til lidt senere. Så den måde man får keys på, det er at man for eksempel skaffer en stack redstone, sælger det der, og så får man en key man kan åbne kisten med. Det samme med diamantkisten her, en stack diamanter. Og så får man en key med kuppen, diamantkisten med. Når det så er sagt, så kommer der flere cases. I kan se, det heller ikke lavet om til dansk og sådan noget nu. Der er rigtig mange af de der små ting, jeg ikke rigtig lige har fået lavet om. Men det dukker op sådan efterhånden, så man er der.
Det er også ligesom dengang Cloud startede, det var meget, meget crude, og så lavede jeg det efterhånden, som folk spillede og kom med deres feedback, og jeg ligesom selv synes nu, at det er være på tide, at det skal laves om, undskyld. Hvad hedder det? Det fungerer lidt ligesom CSGO, hvor at, jeg har taget lidt idé for CSGO. Hvor at, når I åbner de her cases, så er der nogle farver uld, der passerer forbi. Der er blå, lilla, pink og rød, og jeg kan vel godt selv regne resten ud, hvis jeg har spillet CSGO. Men det mest common, I kan få, det er de blå med crappy items. Så kommer de lilla med sådan lidt bedre items, de pink med sådan lidt bedre items, og de røde med meget, meget, meget gode items, men meget sjældne at få. Hvad hedder det? Så der er lidt gambling ind igen. Cellsystemet på serveren er rimelig simpelt. I skriver skråstreg cell på den her måde. Skråstreg S-E-L-L. Og den udskriver en kvittering, hvor I kan se, hvor de har solgt for eksempel 79 stykker cobblestone, 3 planker, 14 lapis lazuli, 1 kul, og det har jeg fået 216 for. Grunden til, at jeg får en lille smule mere, det er, fordi jeg har en bonus på 0,13 plus 1,2. 0,13, fordi at jeg er MCP level 1, og det får man en lille smule bonus på. Desto højere MCP level er i, desto flere penge får I. Og 1,2, fordi jeg er plus, og det giver også en lille smule. Plus kommer jeg til. Når jeg spiller på serveren, så hver 10. minut, så får jeg automatisk nogle tips mellem 1 og 5, som I kan bruge på serveren. Tipsene er en slags ligesom en belønning for at spille på serveren, og for at bruge dem, så går jeg også der i tips på den her måde. Så åbner jeg en GUI, eller en menu, med tips, hvor jeg kan ombytte dem til penge, ombytte dem til XP, eller jeg kan se, hvor mange I har. Det står også her, hvordan I bruger, eller hvordan det foregår. Min Avaria-account har lige nu 2419. Så hvis jeg nu ville for eksempel have noget XP, trykkede jeg på XP, så tænker jeg, hvor mange vil jeg gerne have? Jeg har i hvert fald, jeg har nok til i hvert fald kan få 15 levels, så jeg køber lige 15 levels to gange her. Og bum, så er jeg level 32 til at kunne enchantment ting over enchantment tablet, eller gøre hvad jeg nu skal. I kan også ombytte dem til penge. Og lige nu har jeg for eksempel 1519 tilbage, så jeg kan ombytte dem til penge. Og 5000 tips, 5000 kroner. Jeg har ikke helt 5.000, så jeg taber lige 200 kroner ned i min tips. Og så tager den selvfølgelig jeres tips for det. Så time is money, sådan helt bogstaveligt til besøgeren. Time can also be XP. Når det så kommer til stykket, så er der mange flere små ting, der er på serveren, der er programmeret og klar til brug, hvis det er, I skulle få lov til det. Eller få lyst til det, hedder det. Skråstrej spiltid er en af vores stables, som er vores eget programmeret on-time system, hvor I kan se, hvor mange minutter og timer I totalt har spillet på serveren, og hvor I kan se, hvor mange gange I er logget ind og ud. Det kan godt være, at de to tal vil være forskellige, log ind og log ud, men det kommer an på, at hvis I nu bliver kigget, så tæller det altså ikke som en log ud, og hvis I lever spillet ved at trykke på kryds op i hjørnet, tæller det heller ikke som en log ud. Det tæller kun som en log ud, hvis I går ud og trykker disconnect, så vidt jeg ved. Så vidt jeg ved. Tag mig ikke på svaret. Skråstrej SH her, som I kan se, det er vores custom achievements på serveren. Statistik achievementsne kommer senere, det er det eneste, som der sådan er work in progress. De andre er der sådan set. Der er Temocrafts stable achievements, dem har jeg næsten alle sammen af. Og det er fordi, at min Avaria account har været oppe igennem alle de forskellige ranks, men hver gang I ranker op. Så han har faktisk været helt oppe i Chapel, og det kan jeg også se her. Også helt oppe i Plus. Hver gang I ranker op, så får I et nyt achievement herinde. Som fingerer mellem, hvad for et rank I er i. Så er der også et achievement for at opnå vagt, hvis man er en af de heldige, der ansøger, og får jer til at få vagt. Men jeg reset min account efter serveren åbnet, så jeg er blevet sat tilbage til D på min account her. Der er mining achievements, som jeg har et par stykker af. Og der er nogle forskellige, I kan se herinde, hvad det er, I kan få for dem. Der er nogle PvP achievements, dem har jeg nok ikke ret mange af endnu. Jeg har dræbt 2 spillere, andet har jeg ikke med den her account, og så dukker der flere achievements op efter den, som serveren den er her. Der dukker gradvist nye achievements op, som vi kan hunte efter. I får tips, hver gang I unlocker et achievement, eller kommer I til at få. Lige nu der får I ikke noget for det, men efter en af de nye updates, der gør jeg så ikke får tips for det. Så I får lidt for at åbne de her achievements, hvilket er noget så skønt. Yes. Hvad der ellers jeg lige kan forklare om, guys? Jo, der er selvfølgelig vores informationssystem, så bare lige in case you guys should know about it, hvis I joiner serveren, så skal også der info for at finde ud af, hvad I kan.
Det er mellem et og alt. Bare hvad I kan. Ranksystemet fungerer ved at skulle skrås dig rank, og I kan se her, at I er D og C mangler 150.000 for rank up. Ranker-priserne er en del dyrere, end hvad jeg er vant til, men det er fordi, at jeg vil gerne have, at det tager lidt længere tid at rank up, og det giver lidt mere mening at spille, og så bliver der en større succesoplevelse i at rank up. Det kan godt være, at der er nogen, der vil mene, åh, det er for dyrt og sådan noget, men ja. Og hvis der er nogen, der spørger, er det en OP Prison Server? Ja, det er det. Hvis I ser herovre på skiltet, ved C-blokken for eksempel, den kan jeg også højreklikke på. Og har I penge nok, vil I automatisk rank up, i stedet for at vise, hvor meget, hvad for et rank I er. Så det er smart. Jeg vil dø sult. Lad os lige gå ned og finde, hvor mange penge har jeg. Jeg har 759 kroner. Nice. Vores system er skråstrej til for at sende privatbeskeder til folk. Skråstrej betal eller skråstrej pay for at betale folk. Og skråstrej penge for at se, hvor mange penge du har. Så det er bare lige, så I ved det. I tilfælde af, at det skulle være nødvendigt. Og jeg kommer til at lave det her om til dansk meget snart. Så bare roligt. Vi åbner også på et tidspunkt et vendescript, som fungerer lidt som et bandescript-system på serveren, så der kommer bandeforhold på serveren. Og så åbner vi gradvist flere og flere ting efterhånden, som vi får brug for det. Lige nu der har vi ikke en to-do-liste, der er særlig stor. De fleste ting har vi sådan sat grønt på, hvilket betyder, at vi venter lidt med dem, indtil det er brug for. Her kan jeg ikke komme ind. Der er som sagt 7 ranks på serveren, og der er masser at lave. Tro mig. Jeg tror ikke, I kommer til at løbe tør for ting at lave på serveren i forløbig. Vi håber selvfølgelig at se jer på serveren. Der er mange flere ting, I kan, men jeg vil gerne lade jer udforske noget af det på egen hånd. Har I lyst til at vide mere om serveren, så kan I tjekke hjemmesiden på www.envyfox.dk. Og derinde kan I... der vil også være et link til min hjemmeside i descriptionen. Og derinde kan I ansøge til diverse ranks på serveren, men I kan også se lidt information om serveren, se hvem der har med serveren at gøre, og hvem man skal kontakte de forskellige årsager. For eksempel, hvem er vores ansvarlige for vores personale, hvem er også ansvarlig for information osv. osv. Og det kunne være nyttigt, hvis I har nogen og skal kontakte omkring eventuelle fejl på serveren, eller hvis I gerne vil ansøge om rank. Så når det så er sagt, så håber jeg selvfølgelig at se jer herinde. Der vil være en IP til serveren i descriptionen. Ellers er den spil.anvifox.dk. Så håber jeg, at I vil nyde rigtig godt af serveren. Serveren er sponsoreret af Bounty Servers. Super god kvalitet. Super god support. I kan skrive Anvifox i jeres kuponkode på Bounty Servers for 10% på alle jeres køb. Det kan I seriøst på Bounty Servers. Der vil også være et link til Bounty Servers i descriptionen af videoen. Ellers så ses vi selvfølgelig alle sammen næste gang, og tusind tak, fordi I så med på den video. Jeg glemte at forklare en plus. Det er jo godt nok godt, jeg ligger herinde, inden jeg lavede min afrunding. Det er lidt sjovt. Det har jeg faktisk på mit manus. Det sådan sprang jeg over. Lol, okay. Ja, så lad mig lige tage det hurtigt. Plus er vores køberang på serveren, som I kan købe med skråstrej butik. Plus leverer fordele, som f.eks. skråstrej mit plus. Som involverer jeres helt eget rank-up system med plus. Lige øjeblikket, der er jeg faktisk i plus next, tror jeg. Jeg er plus next. Men I starter plus D, og så kan I rank up med plus. Desto højere op i plus I kommer, desto højere bonusser får I ude i jeres bonus derude. I starter det ikke som 1,2 i jeres bonus, det er vist noget, I får med plus rank up. Halløj. Plus jeres plus kit, naturligvis. Ups. Som I ikke kan få her. Det skal jeg nok lige vise, hvad den gør. Ellers så ranker jeg op med plus her. Og så kan I tage jeres pluskit her. Som ser sådan her ud. Som giver jer en god chat items. Og en god set ting lige at starte op på. Og så hver celleblok har deres egen mine og så videre. Som det her, som I kan komme ind til. Og mine i. Så den er lidt bedre end de andre. Hvis I har købt plus på Cloud Networks. Så beklager jeg rigtig meget, at vi ikke længere understøtter den server. Så I kan ikke få jeres plus refunderet helt tilbage fra cloud, men I kan få jeres plus refunderet tilbage fra det gamle Tempercraft. Så hvis I har en kvittering fra jeres plus på Tempercraft, så send den til support@envyfox.dk eller kontakt os på Discord serveren. Og så vil vi forsøge at nå frem til jer så hurtigt som muligt og give jer jeres plus tilbage så retmæssigt det nu skal være. Er I mere interesseret i at hjælpe serveren med at blive YouTuber eller Twitch, jamen så står kravene her, og I kan kontakte os på Discord for flere informationer. Nu har jeg tid til at runde af, så jeg hedder
Ulrik, og vi ses alle sammen næste gang. Tusind tak, fordi du så med en video. Husk at like, comment og subscribe. Og så håber jeg, at vi ses altså næste gang. Og hvis I har nogle fede forslag til serveren, så skriv ind i kommentarerne. Jeg vil rigtig gerne høre jeres forslag og høre, hvad der er, der sker. Og så håber jeg, at, at jeg vil se jer herinde. Og jeg håber selvfølgelig, at I kommer til at nydes rigtig godt af serveren. Vi har lagt blod, sved og tårer i at få serveren til at stå klar til jer, når I joiner den. Og jeg håber selvfølgelig, at den behager jeres interesser. Og at den kan behage jer yderligere i fremtiden. Vi ses, folkens. Og tusind tak, fordi I så med min video. Hej hej.